unge heste, så sørger jeg for, at, at de er glade. Allervigtigst er, at de synes, det her det er mega funny. Og hvis de ikke synes, det er sjovt, så gider de heller ikke at fortsætte med at springe. Vi skal forbinde springning med noget, der er rigtig funny. Så nu vil jeg vise jer, hvordan man skal ride nogle hestetænder til en otter. Lære den signalerne uden at tage fat i tøjlen. Og det kræver for rytterne en god balance og masser af mod. Over og op.